jeg starter jo gerne med en genre, og så prøver jeg at se, hvad ligesom, hvis man kan finde en lidt skævere vinkel på det. Sådan at dem, der holder af genren, i hvert fald ikke ser den. Så, men der er en masse, der bliver myrdet. Du vil gerne udforske ondskab. Hvad kan du komme lidt tættere på? Hvad det er, du er så nysgerrig på der? Jamen, jeg er jo opdraget med, at alle forbrydere skal forstås. Og de skal ikke slås ihjel, de skal ligesom hjælpes frem. Og den holdning kan jeg ikke lade være med at bære videre. Så det bliver jo... Ja, bare det faktum, at vi har en masse morder i hovedrollen, gør jo, at det bliver noget tendentiøst film. Du har tidligere gavmildt og åbent fortalt om, hvordan du har det i forbindelse med den kreative proces, det er at lave en film. Hvordan har du det lige nu? Er du på toppen? Jeg har det af helvede. Jeg har simpelthen så meget angst. Jeg ved ikke, jeg tror, jeg er blevet for gammel. Bare det, at skulle styre det rundt med nogle skinner og nogle skuespillere, og se om de er super søde alle sammen. Det er en udfordring af dimensioner. Jeg tror ikke, altså, men det tror jeg jo aldrig troet, men jeg tror jo ikke, jeg kan komme til at lave flere film efter denne her. Så. Om ikke andet, så kan det være en slags afrunding.